Husk du at prime, inden du monterer din klimaskærm? Hvis ikke, så vil jeg lige fortælle dig, hvorfor det er så vigtigt. Vi vil jo meget gerne undgå, at der kommer rød og skimmelsvamp i vores konstruktioner. Derfor er det så vigtigt, at vi primer, inden vi bruger tape, folieklæber på f.eks. letbeton, mursten, træ. Og det er jo for at undgå, at vi får en utæt klimaskærm, som i værste tilfælde kan føre til rød eller skimmelsvamp. Det er nemt at påføre. Selve primeren pensler man bare på, så det er egentlig på med noget primer. Og så pensler vi egentlig bare selve primeren på. Og primeren skal tørre cirka et kvarters tid. Man kan se, at det bliver sådan lidt mere klar i det, og så er vi klar til at bruge en tape eller noget folieklæber ovenpå det. Virker det så det her? Her har vi 2 tapesamlinger på gasbeton. Den første, der har vi ikke primet. Den kan vi hive af uden problemer. Så har vi den, som har fået primer. Og der kan I se, den her den sidder altså bare fast. Her har vi også tapesamling på træ, som ikke er primet. Og der kan I se, den trækker simpelthen alt træet med op. Her er det på træ, som så er primet. Som man kan se, så er det altså bare vigtigt, at man primer. En anden god grund til at prime, det er, at man kan opnå op til 30 års genetableringsgaranti. Man kan læse mere i vores klimaskærms håndbog, som findes på nettet. Ellers er produktet optaget i databasen over produkter, der må anvendes i Svanemærket Byggeri, og så er der udarbejdet en DGNB producenterklæring på produktet.